I denne video vil jeg forklare, hvad ækvivalent luftdybde er, og vise, hvordan du beregner den, og hvordan du kan anvende din tabel til at finde den ækvivalente luftdybde. Ofte, når vi taler om ækvivalent luftdybde, så vil man kunne støde på forkortelsen EAD, som er den engelske forkortelse for Equivalent Air Depth. Ækvivalent luftdybde bruges blandt andet til sammenligning af en nitroxblanding med almindelig luft. Dette sætter os i stand til at anvende en almindelig lufttabel, når vi anvender nitrox ved dykning. Jeg vil starte med at lave en illustrering. Når man under dykket anvender en nitroxblanding, har denne gas som regel altid et højere oxygenpartialtryk, end hvis dykket var lavet med almindelig luft på samme dybde. På den anden side betyder dette også, at nitrogenets partialtryk i åndingsgassen er lavere, end hvis vi havde brugt almindelig luft. Sammenligningen her er mellem to dyk til 20 meter på luft og et med nitrox 32. Hvis man kigger på nitrogenpartialtrykket for luft på dette dyk, så udgør det 2,37 bar. Tilsvarende for dykke med nitrox 32 er nitrogenpartialtrykket kun 2,04 bar. Det er derfor, at vi blandt andet kan få længere bundsider med nitrox, fordi vi ikke bliver påvirket af den samme mængde nitrogen. Jeg vil nu prøve at øge dybden med nitrox 32, for at nitrogenpartialtrykket bliver det samme som med luft. Først når vi kommer ned på en dybde på 25 meter, har vi fået det samme nitrogenpartialtryk som ved vores dyk til 20 meter på almindelig luft. Så det vi kan se her er, at hvis vi dykker ned til 25 meter med nitrox 32, så vil vi kunne anvende en almindelig lufttabel, men nøjes med at kigge på dybden svarende til 20 meter, selvom vi dykker til 25 meter. Vi skal nu prøve at regne på det. Der gælder det, at for en hvilken som helst åndingsgas, der indeholder nitrogen, kan man beregne den dybde, hvor ånding med luft giver samme nitrogenpartialtryk på dykkedybden som med den valgte åndingsgas. Måden vi beregner det på er ved hjælp af denne formel. Vi bruger vores eksempel fra før, hvor vi dykkede ned til 25 meter på vores nitrox 32. Fraktionen FO2 er 0,32, og D er vores dybde på de 25 meter. Det ser sådan her ud. Ved at udregne formlen får vi, at dykning til 25 meter med nitrox 32 svarer til et almindeligt dyk på luft til ca. 20 meter. I forbundets tabel findes der også en side, der kan hjælpe med denne beregning. Det gør det nemt, når man står ude på dykkerstedet. Vi tager eksempel fra tidligere igen. En nitrox 32 til et dyk på 25 meter. Vi finder vores nitrox 32 blanding i øverste række. Derefter følger vi kolonnen ned, til vi finder 25 eller nærmest over. I dette tilfælde 26. Så følger vi rækken ud til venstre, hvor vi kan aflæse, hvilken dybde vi skal anvende i vores tabel. I dette tilfælde 21 meter. De røde tal i tabellen viser, at iltpartialtrykket har overskredet den anbefalede maksimale værdi på 1,4 bar, hvilket forbundet ikke anbefaler ved almindelig dykning. De viste metoder i denne lektion kan anvendes med alle lufttabeller og ikke kun forbundets. Dette var slut på lektionen omkring ækvivalent luftdybde.